Det her, det er Jonas Vingegaard, der vinder Tour de France efter at have kørt 3.400 km og med en gennemsnitlig fart på 43 km i timen. I dag, der skal vi slå ham. Men hvordan vil jeg så lige gøre det? På Jonas' værste etape havde han en gennemsnitsfart på 34 km i timen, og det er altså den, vi skal overgå for at vinde. Det vil altså sige, at jeg i hvilket som helst terræn i en distance på 1 km bare skal overgå 34 km i timen i gennemsnitsfart for at have vundet. Men spørgsmålet er, om det egentlig er så nemt, som man tror. Så ifølge Wikipedia, så er Jonas Vingegaard 1,75 høj og vejer 60 kg. Og som det gamle ordsprog siger, hvis ikke du kan opføre dig som den, så vær den. Så derfor så er min plan, at vi lige tjekker op på, hvor meget jeg vejer, og hvor høj jeg er i forhold til Vingegaard. Jeg vejer 6,1 kg mere end Jonas Vingegaard, og så er jeg altså også 4 cm højere end ham. Jeg er 1,79 og vejer 64,1 kg. Så nu er det på plads i forhold til, når vi skal ud at cykle, så nu er der egentlig kun én ting, vi mangler. For kontra Jonas Vingegaard, der har en cykel perfekt designet til Tour de France, som koster 100.000 kr. Så har jeg altså kun min fars cykel, på grund af min egen, den blev stjålet. Så den kan da også et eller andet, altså den vejer nok noget mere. Men jeg er ret sikker på, at den i hvert fald kan cykle. Med det sagt, lad os prøve at se, hvor langt vi kan nå på vores første cykeltur her. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. Det der, det var 1,50 minutter. Den er ved 27 km i timen. Jeg føler nærmest ikke, det er muligt at komme højere. Og det er jo lidt halvproblematisk. Ja, yeah. Den første tur gik sgu ikke alt for godt. Men hvad gør man, når det ikke går godt? Man bliver ved. Så jeg cyklede og atter cyklede, indtil det næste problem i rækken nu kom. Okay, så det største problem lige nu, det er egentlig, at det her gear her, det kan ikke komme mere op end 4. Fordi at når det gør det, så er det som om, at så fungerer cyklerne ikke, så gider kæden slet ikke, og det er bare træls. Nu kunne jeg ikke længere kun bebrejde mig selv for problemerne, men nu også cyklen. Var det overhovedet muligt at slå Jonas Vingegaard? Var jeg ikke god nok? Var cyklen ikke god nok? Men midt i mine triste tanker, så fik jeg det opkald, jeg nok havde mest brug for. Mor? Hallo, hvad så? Det er virkelig svært at cykle det der. Det havde jeg godt regnet med. Havde du det? Ja. Tror du, jeg kan gøre det? Men trods min egen mor engang troede på mig, gav hun mig alligevel håb, bare på en lidt anden måde, end den jeg havde håbet på. Men det er også lidt svært, på grund af fars cykel, den kan kun gå i fjerde gear. Det er rigtigt, hvorfor du ikke har det på min? Der er lidt mere håb, når hvis jeg kan låne min mors cykel. Den er trods alt i den kan trods alt bruge alle gearne. Vi har lige nu fredag, klokken den er 20.10, så vi har også hele dagen i morgen til at øve og nå det her mål her. Vi ses i morgen tidlig. Nu var det dag 2, altså sidste dag, og det betød, at nu skulle vi gå all in. Det var ikke længere kun mig, der skulle gøre det her. Det var Arke Vingegaard, der skulle gøre det her. Vi skal simpelthen konvertere til Jonas Vingegaard. Vi skal blive Jonas Vingegaard i dag. Det er simpelthen målet. Det kommer til at foregå på nogle forskellige måder. Men først og fremmest, så har jeg læst, at de får sindssygt meget søvn til nogen, så det har jeg selvfølgelig fuldt. Så lad os komme op af sengen og komme i gang. Inden på Tour de France hjemmeside kan man læse utrolig meget om, hvordan de her ryttere egentlig agerer under deres træninger under Tour de France, noget inden og noget efter. Og en af de ting, de særligt gør, når de starter dagene ud her, det er, at de som sagt får rigtig meget søvn, som lige er gennemført, og så spiser de rigtig mange kalorier til deres morgenmad. Faktisk spiser en gennemsnitlig Tour de France person 1500 kalorier til morgenmad, og det består primært af protein, så æg og sådan noget, og også rigtig, rigtig meget pasta. Så jeg tænker, at vores morgenmad i dag, den skal sgu bare bestå af pasta og æg, så bliver det ikke bedre. Okay, så pastaen, den burde gerne ligge her. Sådan, så koger pastaen sgu. Så er det bare vent. Imens det, så kan vi lige tage en snak om noget andet. De er inde på Tour de France, der er det altså også ret repliceret, at de her ryttere her, de træner ekstremt mange måneder forud for at kunne klare den her præstation. Det har jeg jo ikke rigtig gjort noget af, men jeg tænker en måde, vi ville måske kunne træne os lidt op til at kunne være klar til at komme op på cyklen her. Det ville være lige at køre en enkelt morgentræning her. Så imens pastaen den koger, så tænker jeg simpelthen lige, vi ser, hvor mange gange kan vi komme rundt om huset, inden jeg er ved at dø. Fordi ja, så kan vi lige se, okay, hvor ligger vi? Vi kan lige få en puls. Lad os prøve at tage nogle runder rundt om. Oh.
Hvor er det hårdt, man. 1000 likes, så jeg klarer et maraton. Det var det hårde arbejde. Nu er det tid til at få noget mad. Så skal du passe til. Den eneste, der mangler, skulle egentlig bare komme ud og cykle. Og som vi nok desværre så i går, så kunne cyklen kun komme op i 4. gear ud af 7, og det er jo lidt træls. Jeg har fået lov til at låne min mors cykel. Der var blevet spist, og cyklen den står der så fint, så fint, så fint. Nu kunne intet gå galt, troede jeg. Hold kæft, det gør ondt at sidde på det her lort her. Jeg tror, jeg har en idé. Sådan noget skum i de her cykelshorts her. Kan vide, om det er rart at have på? Altså indtil videre, så synes jeg ikke, det er så rart. Og det kan være, det ændrer sig. Jeg har også mine rigtige bukser på indenunder, og en rigtig t-shirt på indenunder den her. Så det kan egentlig godt være, at det bare bliver dårligt i det hele taget. Det kan godt være, at cykelshortsene var forkert sat, men nu var det altså tid til the real deal. Nu skulle vi ud og vise vores værd. Vi skulle cykle det her, og vi skulle fucking klare det. Så jeg cyklede, kiggede resultater, og til sidst, så gav jeg op. Det handler jo bare om at prøve indtil det lykkes, tænker jeg. Vi skal nok klare det her. Altså, Vingegaard, han kan ikke en fucking skid. Det er det nemmeste i verden her. Vingegaard, han kan intet. Min mor, hun sagde i går, at vi ikke ville komme til at klare det her. Og det skider jeg på. Vi kommer til at klare det her, uanset om vi vil det. Ja, jeg gav op. I hvert fald for nogle minutter. Nu tager vi hjem, tager noget drik, og så prøver vi en sidste gang. Efter en tår vand, var vi på cyklen igen og klar til at fucking gøre det. Det var sidste forsøg det her, og det havde bare ikke at fejle. Jeg sad godt, jeg havde drukket, jeg havde spist pasta, jeg havde motioneret og fejlet lidt for mange gange. Det var nu, det var tid til at slå Vingegaard. Jeg cyklede som aldrig før, og det var sindssygt hårdt, men trods det var stemningen stadig tung. Vi er der lige om det. Jeg tror, jeg har den nu. Vi har den. Vi var nu fremme, og det var tid til at se, om vi egentlig havde nået målet. Lede resultaterne op til det, jeg håbede på. Det er nu. men det er kun 24,98, det er ikke 34. Ja, det er så her, jeg indser, at jeg har brugt 2 dage på at nå til et punkt, som jeg ikke lykkedes med. Ej, men for helvede. Men trods det, vinder optimismen alligevel over Jonas Vingegaard. Man kan sige, det her det er i hvert fald ikke at slå Jonas' etape. Til gengæld, så har vi slået det sted, hvor Jonas klarede sig allerdårligst. Rundt der, hvor hans gennemsnitsfart laver end det her. Som sin vis har vi måske stadig slået Jonas. Men ellers så er det her nok bare et tegn på, at der ikke er nogen, der kan slå Jonas. Husk at smide like og subscribe. Tak for du så meget.